Velkommen tilbage til mere Mad Max. Jeg har lige klaret en næste mission med en kirke, hvor man skal ned og finde noget mad nede i en kirke. Helt nede i bunden, sådan en begravet kirke ud i det der næste område med de der rødøjede sataner. Nu skal vi så transportere en truck, så vi skal ikke bruge vores Magnum Opus mere. Nu skal vi bruge en eller anden klam truck. Nu skal vi transportere den væk, eller igennem et pas, og så håber jeg ikke, vi dør eller sådan noget. Men jeg ved ikke, jeg kan ikke rigtig gøre noget. Jeg har ikke nogen våben eller noget. Så den skal vi transportere væk. At the edge of the Great White Seabed. De har sådan en plan om, at de vil lave sådan en aircraft. Du kan se delene til der her, og så vil de skride langt væk. Drive the truck to the launch point. Det var the Jaws. Så skal vi have den sikkert dog uden at blive angrebet. Nu har jeg jo så taget en del af det her område her, så jeg tvivler på, at det bliver særlig svært, men der er selvfølgelig altid overraskelser. Fuck den! Kæft, den kører rådent! Man kan godt mærke, at man er vant til at køre en bil. Det her, det er godt nok hvad fanden laver den? Godt nok den værste ting, de lader spille nogensinde. Enten så drejer den helt, eller så drejer den ikke. Sådan, der er ikke noget med at dreje en lille smule. Det er helt eller ingenting. Det er virkelig, virkelig skrald. Altså rulle, S, så lige går S, rulle. Jesus Christ, den dårlige bil. Jamen det er jo en spændende mission, I kom med på her. Jeg tror ikke, der sker noget. Altså, man kan sige, det gav, eller Jaws er det, eller de der Jaws er det derovre, så der er ikke så meget at køre. Det er nok fordi, jeg har overtaget det meste af området, at der ikke er så mange fjender. Eller så kommer det vel, jeg I don't know. Here we go. The pass. Company. Hvor skal vi så have den hen nu? Fuck, vi skal langt væk, mand. Jesus fuck. Rip. Kæft, den kører dårligt, den bil her. Det bliver en svær mission, det her. Prøv at se, jeg kan ikke turn. It turns like shit. Kunne det ikke være en anden, der havde kørt den her, så skulle jeg beskytte den i The Magnum Opus. Det havde da været noget nemmere for alle. Der er ikke noget dæk med ham der, fuckeren. Hov, kører den forkerte vej nu? Du fuck sake, jeg kører sgu den forkerte vej. Gør jeg ikke? Nej, nu redirected den sig til at være den rigtige vej. For helvede. Det er meget voldsomt shotgun, jeg har. Den er opgraderet til sidste stadie, så altså, den dræber dem, hvis der kommer nogen. Der stod også, make sure, at Mad Max' shotgun er opgraderet helt til den her mission. Eller ikke helt, men sådan semi-meget. Vi skal godt se, hvorfor. Vi har kun den. Vi har ikke rigtig andre muligheder for at dræbe noget. Kæft, det er en lort lastbil, det her, mand. Kom så, kan jeg sige, yes. Yes, very stille, rolig, stille, rolig, yeah. Jamen det altså hvis det kun er det her, der er en sniper der. Hvor fanden er der en sniper? Der har en putt, jeg skulle have slået ihjel. Nå. Det var åbenbart en der, jeg så lige har glemt. Jeg drejede ikke derude, for fuck's sake. Til nu drejer jeg, så skal jeg. Hat. Drej. Ja, og så kør. Yes. Du fandt ud af det. Fedt. Hvor er det lastbil? Det er lige før det er nemmere at køre den herindefra. Så nu kommer vi ud på en konvojrute. Det ville være super fedt at møde en konvoj. Det ville bare være tip-top i den her smådre kasse her. Det synes som om, at
Ja, der kommer en konvoj lige mod os. Don't mind me, don't mind me, jeg sagde, du skal fucking... Hold dig væk, det er lige svin. Jeg problemer nok med at bare køre den her. Fuck, den er skød, altså. Sker der, mand. Det er også typisk, at de skal komme en konvoj der, ikke? De plejer aldrig at komme, og så lige når man skal til at køre den her smadderkasse her, så kommer de. Nu har jeg sat mig ikke meget lige ud, så kører pænt nu. Så lige koncentrere mig. Hun går og drejer, jeg kører bare lige. Fuck det her. Det værste er, at vi risikerer fandme at møde den der konvoj igen. Fordi vi kører, på den, kører stadig på konvojen vejen her, så den kommer rundt, og så møder vi den en gang til. Det holder vores bil altså ikke til. Så vil jeg foretrække, at vi skynder os af den her vej, inden konvojen kommer. Skål. Lige pt. Så er jeg stoppet med at drikke cola, og gået over til kun at drikke juice og vand. Det er simpelthen gjort, fordi jeg synes ikke, jeg drikker alt for meget cola. Jeg har drikket været 4 liter om dagen, og jeg har godt mærket, at min krop er sådan helt, den ryster, og det er sådan helt, det er virkelig ubehageligt, man ryster hele tiden, og man er sådan svært, ens krop er svært, man er koldsvedet, man er svært ved sådan at fokusere, man har lidt hovedpine og sådan noget. Det er helt vildt, så meget cola påvirker en, mand. Der er jo ikke noget dæk. Så er du ikke for efter. Det her, det må være den der seabed, hun snakker om. Jeg har aldrig været herude før, tror jeg. Det er godt nok langt ude. Jeg glæder mig til at se, hvad fanden de gør. Det er sådan både af en art. Virkelig mange huller i. I think I see it. Up front. Jeg glæder mig til at se, hvad fanden de gør med det der. Ej, hvor smart. See you, motherfuckers! Hvad har de så tænkt sig der? Har de bare tænkt sig at se, om de kan finde et bedre sted at bo, eller hvad? Det er smukt. Det er simpelthen smukt. Jeg skal lige have min egen bil over en gang. Madness, siger han bare. Så. Jeg har oplevet flere gange, når jeg kalder på ham her, så kører han mig kraftigt ned i den bil her. Vi fik intet for at lave det der. Vi fik intet scrap overhovedet. Og der holder den der truck der. Det kunne faktisk være sjovt at tage den med hjem og så customize trucken der. Det kunne være fedt, hvis vi kunne det. Jeg ved ikke, om man kan det. Normalt så siger den, this vehicle is not storable eller et eller andet. Så er der bare bone fucked. Men jeg kan prøve at tage den med. Skal vi prøve at tage trucken med tilbage? Det kunne sgu da være nice. Kan jeg lave quick fixes på den? Okay, det koster fucking 300 at reparere den. Hvad skal jeg så nu? Nu skal jeg alle de andre missioner, det gider jeg ikke. Jeg vil hellere til, vi teleporterer sgu til nærmeste stronghold. Kan vi ikke fast travel? Med den her, så kan vi se om vi kan store den, eller hvad vi kan. Det kunne være fucking nice, hvis vi kunne begynde at bygge en lastbil. Så vi ikke skal have den her bil med, altså bare bygge sådan en dødstruck. Står ikke noget om, vi har den, eller ej? Select different vehicle, vehicle collection. Har vi lastbilen? Ja, den er der! Do you want to use? Helt sikkert. Yes! Vi har lastbilen nu, så skal jeg lige se, om jeg kan customize den. Eller jeg kunne faktisk bare, jeg behøver ikke engang gå herind for det. Tiles of you echo into other worlds. Vehicle collection, lastbil. Do you want to use
Vessel carrier, yes, I want to do that. Og så vil jeg gerne gå ind i escape. Nej, jeg kan ikke opgradere den. Hold kæft, hvor er det klamt. Jeg troede, jeg kunne gå ind og opgradere den. Det kunne sgu da være nice. Bare gå ind og customize den. Det kan man altså ikke. Så fedt skal det heller ikke være. Klart, jo. 62 scrap. Intet. Jeg har intet. We got fucking nothing. Nå, så skal vi... nu har jeg taget de fleste af de konvojer, der er her rundt omkring. Der er faktisk enhed, vi ikke har taget. Kan vi fast travel i nærheden af den? Det kan vi. Så tager vi den her konvoj. Så kan I også se, hvordan man tager en konvoj. Det er faktisk... Det er okay nemt, men det kan godt tage lidt tid, hvis ikke man lige passer på. Man kommer til at lave noget forkert. Men nu har vi så opgraderet vores panser en del siden sidste gang. Så må ikke vi kan nu. Så ikke engang hernede skulle der være en konvoj, han har. Lige hernede, jeg skal køre over det her lort her. Jeg har jo fire gange nitro nu, så nu flyver jeg bare over alting. Easy. Hernede kunne konvejen være. Se, har den lige været her? Normalt så kan man sådan se den, hvis den er i nærheden, så kan man se røgen. Det er den. Ha! It's time to hunt! Skal I se, hvordan man gør? Eller hvordan man ikke gør, må vi se. Hvordan det kommer til at gå. Jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at gå. Jeg tror, det kommer til at gå okay. Vi har lige været inde og få stokket alting op i vores... They're all full of oil and gas. But it's Scrotus property. Don't give a shit, I need it. Jeg skal bruge det. Jeg skal bruge det. Jeg kan godt lide første gang, at jeg mødte sådan en konvoj, der fik jeg endelig konvoj i bilen. Jeg troede, man skulle tage bilen og køre den tilbage til sit hjem for at få den. Det fik man ingen skid af, man skal faktisk destruere den, altså man skal ødelægge den helt. Jeg var sådan, nå, okay, fedt. Der var så lige spild af det. Så nu er vi ved at være oppe i dem, så skal vi lige gemme vores nitro. Ja. Start med en lille flammekaster, så kan vi give dig en smack. Er der noget, vi kan tage fat i overhovedet? Intet lige nu. Vi kan give en af dem her et boost smack lige bagi. Der. Og en kofanger nu. Nå, der er ikke noget dæk mere, din fucker. Der er en kofanger mere. Så er det ham, der kører. Nej, det var ikke ham, der kørte. Det var ham, der var siden af. Åh, crap. Så reparerer for satan. Han har det bedste reparationskit, man kan få, så det burde ikke tage lang tid at reparere bilen. Ah, nej, jeg ser den allerede. You will not escape! Jeg har også bazookaskud, men jeg kan godt lide at gøre det uden, fordi bazookaskudene, de, ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke bruger dem. Det er sjovere med slingshot, og så banke ind i dem, og så hive deres dele af, og hive dem ud af bilen og sådan noget, synes jeg er meget sjovere. Men jeg kan godt prøve at bruge et par bazookaskud, hvis den lærer. Just do this, motherfuckers. Kører vi foran konvojen? Jeg ved ikke helt, hvad point med det er. Jeg skal lige om bagved den, så er der jo ikke rigtig nogen idé i det her, vi laver her. Skal jeg lige trække mig? Tak. Easy, easy.
Ja, tager lige jul i alt til den der. Og ikke noget jul mere. Det er lige irriterende, når man skyder på nogen, så prøver den altid at tage kameravinklen. Det synes jeg er pisse irriterende. Fordi så hvis du har nogen på slæb, så den drejer hele tiden kameraet om, så du kigger baglæns. Så du kan se, hvor fanden du bare er hen. Det er virkelig, virkelig nederen. Jeg håber altså, de får fikset på et tidspunkt. Boosh! Også smadret ind. Så det tager lidt tid at tage dem. Jeg synes det er faktisk det er meget sjovt, det der road-krig, når man sådan, der ved man kører og samtidig kæmper, så alt hvad der bare bliver smidt af og sådan noget, det flyver bare helvedes til, efter det, der ved man kører så hurtigt. Det er jul der. Det er lidt fint. Jeg ved ikke helt, hvad fanden jeg skal gøre nu, fordi jeg kan ikke hive ham ud nu, fordi der er ikke mere på ham, der er løst, men vi må bare blive ved med at smække ham så. Kom her. Kunne også godt skyde ham. Det var det klædigt. Jeg ved lige at jagte ham, og så banke ind i ham. Nu charger vi lige en masse nitro. Og så foran. Nu er vi tre bjælker snart. Yes. Duk! Smok! Og så den sidste. Nej, pis. Hvor er det jul? Så stopper du og kraft fedme. Skal lige tæve ham, der sidder derinde. Jeg har taget det. Du taget det. Det hjalp en del med det der nye opgraderinger, vi har fået til vores fist. Fisting weapons. Skal vi lige give ham et par missiler, så er han færdig for evigt. Bum! Det der er et ornament til vores hood. Det vil vi gerne have bag på. Og så den her, det er lige noget scrap. Det er ikke meget scrap, man får 5 scrap, ikke? Og så også lidt herovre, men alligevel. Jeg håber, I nød den her episode. Jeg vender tilbage, når vi går på mere main mission, eller der kommer en spændende mission. Indtil da, så må I have det fucking godt. Tjek Instagram ud. Gør, hvad I har lyst til. Like videoen. Det vil være dejligt. Kan I have det pis godt? Mit navn er Gek. Vi ses.